Jeg hedder Mathis, og jeg har valgt eksteriør triathlon som mit imagination-fag. Jamen, jeg valgte det faktisk, fordi at jeg søgte en eller anden form for sport, og så ville jeg ikke kun at for eksempel gå og løbe, eller jeg gad ikke kun svømme. Og så passede det ligesom godt med, at jeg både kunne få lov til at løbe og svømme, men så var der også ligesom det med, at jeg kunne prøve at komme ud og cykle og prøve. Det er jo en eksteriør triathlon, så det vil sige, at man skal komme op i bjerge, og man kommer også ud i noget koldt vand og varmt vand. Så det er sådan, der var meget forskelligt, man kunne få lov til at lave med sport. Det bedste fag, det er, at vi har sådan en onsdagstradition, hvor vi tager ud i svømmehallen, og så starter vi med at lave noget opvarmning og svømme baner, hvor man får pulsen godt op, og det er rigtig hyggeligt. Men så bagefter, så sætter vi os ud i saunaen og får også bare noget godt samvær, og så taler om, hvordan vi kan forbedre os til fremtidigangen. Så tror jeg, at det er den form for samvær, du får på holdet, fordi at nu er vi også et relativt lille hold, så jeg er virkelig gået for at kende drengene nogenlunde til, at nu kender vi hinanden rigtig godt. Så det er den form for samvær, du får ud af det, plus du kommer også i et rigtig god form af det. Det er, at her allerede lørdags, så havde vi en weekend, og vi vidste ikke rigtig, hvad vi skulle lave. Og så valgte vi faktisk at prøve at lave vores egen lille mini-triathlon, hvor vi gik ud og svømmede, og vi løb, og vi cyklede. Og det var bare, der var lækkert vejr, og det var fede mennesker, og det var fed sport. Og så var der også det der med, at når nogen kunne noget, og nogen var bedre til noget andet, jamen så passede det bare rigtig godt, fordi så gav vi ligesom hensyn til hinanden, så vi fik den bedste oplevelse af det.